Jamen, jeg kørte som sagt ind i turstudiet på TV2-sporten, da vi under Tour de France mod Thomas Urskov. Sten Lund? Sten Lund, mand. Hvorfor nævner du Sten Lund? Jeg tror, jeg var godt tilfreds. Jeg tror også, jeg var mere tilfreds, end Thomas var. Ja, nu... Den dansebjørn. Han skal bare være nede ved hovedbakken, du. Så får han baghjul gange 3. Udfordrer du ham på hovedbakken? Ja, det kan jeg love dig. Hvad siger du så til det? Jamen, det er okay. Ja, det er fint. Hvis du slår det, så cykler du lige så godt, så vi elsker min kone. Fuck. Nej. Fuck, man. Fuck, fuck, fuck! Hvad var tiden? Har du? Hvad var tiden? 4:28. Jeg siger dig, Sten. I skal ikke give ham tiden inden. I samme tid. Ja, rigtig hard på den. Jeg er blevet 2 år ældre end siden sidste år. Jeg er fuldstændig glad, jeg kørte op 2 gange. Jeg mistede kameraet. Første gang kørte jeg hurtigt op, det kunne man sådan sige. Samme tid. På sekundet. Ja, er der tusindel? Helt lortet, samme tid. Og det er jeg sgu meget glad for.